kan lige se, om de har baggrund. De har lige baggrund. Fedt. Hvordan er skal vi ikke udvælge en spiller, hvor vi klipper alt ud, når der laver noget? Kan jeg klippe alt ud, når han laver noget? Hvor bliver Jonas? Det der må vi godt se. Han klarer det fint selv. Men ikke at blive klippet ud. Så skal det være med... ny. Det var inde. Det sagde dommerne også. Nej, de stod net. Kom nu, Jakob Køkner! Jeg tror, jeg skal lave noget... Slet ikke færdigt, jeg så godt lidt. Efter du vidste, at du kom på banen, eller hvad? Desværre, jeg må nok indrømme det. Det er virkelig dårligt. Nå, det er helt! Det er så vildt ud. Fine, Fabio! Ja, de kørte den lille center. Det skal vi... Det skal jeg måske sige til gerne udnytte, ja. Det ser han vel selv for sig. Det tror jeg ikke. Hvordan kan han selv se det? Kig over på den anden side. Det får vi ikke. Det er han snart ud, hvis ikke han begynder at lave nogle lop. Nogle bløde fingerslag ned i banen. Ja, det er der. Fandme kan sig sammen. Det skal jo pisse asocialt, at man ikke spiller den tilbage til. Øj! Hvorfor er det den dårlige? Så vi kan blive overrasket. Det er sjovt. Jeg tror, at den anden er endnu dårlig til at være center. Han hæver ganske ikke. Hoppa! Vi har den lige nu der. Han kommer meget godt op i træningerne 51. Han må springe 2 meter. Han springer 2 meter. Det er lige det Båge, han springer også højt. 2 meter. Det er rigtig Båge, der gør det. Det Båge var bare lidt. Jeg har lige set en med så gode ben og så dårlige navn. Det er sindssygt. Det er han er bare. Jeg tror ikke, jeg har set Emil nogensinde lave en diagonalblok. Nej. På 5 måneder tror jeg stadig kun, han har ligget derude. Men det Båge, han er bare sådan, man kan bare se, at han bare hang deroppe i den der meter. Og kunne se ned over hele nettet. Og så svævede han bare blødt ud over baglinjen hver gang. Så blev han altså bedre, synes jeg. Nå. Det synes jeg ikke. Jeg er slet ikke imponeret. Og Jørgen! Den eneste gang, jeg har været imponeret af ham, det var da jeg lige startede som diagonal, hvor jeg skulle møde jer til det der DSM. Hvor han bare blokkede mig på kanten helt til. Jeg kunne ikke gøre noget. Hvad var det? Emil? Det Båge. God modtagning! Hej! Jeg skal sende den her igen. Ja. Kom igen! Ja, det er godt gang. Så er der oppe på kanten. Så der var sprunget fuldstændig væk på vores center. Ja, jeg kunne bruge den igen. Så ned den. Var det net eller hvad? Ja, det er net, ja. Hvem dømmer net? Det er 4 ud af 3, tror jeg. Han er netbold. Der er en vis chance, hvor man kommer på banen. Han var også super til den måde. Kan det over? Der... Ej, hvad sker der? Nej, det er over. Kom igen, Jonas. Det var lidt sjovt, den er ikke tysk.
skulle have vundet, men... God stabil blok. We love you, Morten. Sender den anden sender. Det skal der kraftedeme med. Øj! Åh, de er heldige. Hej, Fabio! Hej, hej. Det skal vi også vise til. Det er samme som det altid sker, vores liv, når han bliver spillet. Men der er kun én arm, men han flot. Lige ind foran. Mavesur-beværkning. Ja, det skulle godt køre på. Så vil den være mavesur. Men hvis den er sand, så er det ikke mavesur. Så vil konstaterende. Det må vel være fair nok. Og Fabio, han er sådan en 50-50 mand. Nogle gange så er han lidt på det. Og nogle gange så er lidt popcorn i det. 9-9, så er det nu, vi kører fra. De er ikke meget for at lade os komme bagud. Det kan synes det første skridt, det var mod. Lad os være bare hele tiden. Der skal 9-9 til det. Det var rigtig nok, vi skal jo fandme lidt på, at vi kommer lidt skævt på banen. Han svæver. Det må måske godt se slagretningen. Du også havde luret den lidt. Jørgen kommer den vej ind, så er det bare et slagretning. Han har ikke så meget Det at gøre. Høj! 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 Ud med Tukke. Ja, og Mads. God servo, fortsæt her. En bil der. Det er højt. Godt lavet det her! Gammel rev. Det var sgu... Det var helt beachvolley-agtigt det der. Så beach. Ej, hvor var det lækkert. Teknik. Og livet i rummet alene, eller hvad? Nå ja, Theis, du blev da også vækket i rummet, da du skulle hente den der bold. Kom nu, Tukke. Du havde den bare gemt sig helt vildt. Den lå inde i det hjørne bag den bord. Der var der så meget plads, at den lå det der. Hvordan fanden kom den derind? Men du fandt den. Jeg til sidst efterfølgende mig latterligt. Ej, det er for høde, mand, ellers. Jeg har godt modtaget. Kom så. Op og stå, Emil. Der må godt spille blokbord. Ja, godt spil. Gode fornuftige hævninger. Og eneste må snige den. Det er jo det, du sagde. Du gør det bare ikke. Det smager, det er helt skidt, den der. Du er slet ikke fejl nok. Kom nu, Tukke. Dårligt, den skal ned. Luk den, Tukke! Kom nu, Tukke. Ja! Good boy. Nå. Så jeg ved det, mand. Good boy. Var han til træning i Onsdagsnejl, var han ikke? Ja. Var du ude på træning i onsdag? Okay. Fair nok. Ej, det var godt. Det er meget fint at købe, han skal bare trække også. Jamen, generelt, så skal der helt masse. Så går det også sådan. Det er fordi, de er trætte. Det ser ikke så store ud i blokken nu, det ser ikke så farligt ud. Lækker teknik, han har. Så er jeg bare sådan en dværg ind på lidt. Det var det hele fedt blok. Han kommer altså okay, ja? Ja, han gør. Han tager den. Det er vildt.
Men de er bare ikke så lange, så han skal hoppe det er rigtigt sted. Godt spil der! Men hvad træner vi i Holland? Hvad træner vi? Jeg kører lidt mere. Jeg synes, vi har vundet mange flere bolde. De taber også mange. Jeg vil lave nogle dumme fejl. Altså, jeg har sådan noget, så det gør noget. Selvom man ved Det er ikke sikkert hurtigt. Det er at sige, at jeg bare står og kører. Ingen mandsvand. Jo, hvis han lukker. Så har han måske. Den dropper. Og den sådan. Og det er Emil! Hvad sker der der? Vi tager det helt alt ud. Du kan også væk! Vi har ikke nogen point selv, det er jer, der giver dem alle sammen, mand! Er det færdigt selv?